Jeg er dronning. Vi har i dag den 20. september, SEPTMBR 2006. 8. Vi der er samlet som folk. Vi der er samlet. Hold nu op, Vi der er samlet som folket, vi nu en dag har skabt sammen igennem mange år. Og igen Nørren. Hvad sagde han? Igen Nørren. Hvad sagde han? Og igen Nørren hygger vi danser. Og jeg har fundet ud af, at jeg alle sammen skal cykle. Og jeg vil bare hilse at sige, Gud bevarer Danmark. Jeg elsker den der fede. Hvor er du sej, Gitte. Gud bevarer Danmark.